nede ved en sø, og vi er ved at gøre klar til, når vi skal teleportere, ligesom Enderman, for de kan jo teleportere. Ja. Vi ved ikke, om vi kan, om det virker, men vi prøver. Ja, vi tager lykkens gang. Ja. Og nu lander vi på en træstamme, kan I se? Det lykkes, og nu regner det. Så vi har teleporteret lidt langt væk. Jeg tror lige, vi teleporterer et andet sted hen. Ja. Jeg tror, vi teleporterer indenfor. Vi teleporterer hjem. Ja. Hej. Ses derhjemme. Så kom vi Hej. hjem. Hvis I godt vil vide, hvordan vi kan teleportere, Så har vi en kraftkilde, som vi har taget, og vi har lagt den ind i pengeskab langt under jorden. Så har vi bygget til en låge. til en låge. En låge i gulvet. Ja. Det hedder en lem, tror jeg. Ja. Nå, men vi teleporterer igen. Ja, vi teleporterer igen. Hej. Nu er vi teleporteret ud på toilettet, hvor vi lige har vasket fingre. Det er derfor, de er så pæne. Så kan vi også lave håndtryk med. Okay. Nu teleporterer vi et andet sted hen. Nu er vi færdige med videoen. Håber I kunne lide den. Husk at like eller dislike, og skriv hvorfor jeg dislike, og husk at subscribe. Hej. I kan ikke dislike. I må gerne, så skriv hvorfor. Hej.